Velkommen til introduktion af International Receiver Companies ADP 1217 Wi-Fi D. I æsken vil du finde følgende enheder. Brugsanvisninger, selve produktet, som ser således ud. På forsiden er der en tynd film, som nemt kan trækkes af. På bagsiden er der tilslutningsmuligheder, og det kommer vi tilbage til. Yderligere er der batterier til fjernbetjening, kabel til at forbinde med, strømforsyning samt en fjernbetjening. Tilslutning til anlæg. På bagsiden af ADP 1217 findes der to line-outs. Med tilhørende kabel tilsluttes ADP 1217 nemt til dit eksisterende anlæg i line in eller AUX-porten. Derefter tilslut strømforsyningen og sæt denne i stikkontakten. Pak antennen ud for optimal DAB og FM modtagelse. Hvis du har internet, som du ønsker at tilslutte med kabel, findes der tilslutningsmulighed for dette også, og den indbyggede trådløse antenne finder selv dine trådløse netværk. Der er ligeledes et høretelefonens udgang på, hvor du kan tilslutte høretelefoner eller et sæt eksterne højttalere, og du behøver derved ikke at tilslutte til noget anlæg, forstærker med videre. Men ved hjælp af to højttalere kan du bruge ADP 1217 også. Første gang du tænder ADP 1217, efter du har tilsluttet kablerne til strøm og anlæg eller eksterne højttalere, vil du blive guidet igennem af en setup guide. Du vælger timen, 24 timers format. Du kan vælge, om du skal opdatere klokken for DAB-signalet eller for netværket. Vi vælger her DAB. Herefter vælger du, hvilket område du bor i og har dit trådløse netværk. Det er Europa. Radioen leder sig efter trådløst netværk. Vi har valgt internetradio. Radioen connecterer sig. Hvis der havde været kodeord for de trådløse netværk, skulle du have tastet det ind i løbet af den her guide. Vi vil nu gå igennem de 4 primære områder, som radioen kan. Det er internetradio, musikplayer, DAB og FM-radio. FM-radioen fungerer som normal FM-tuner. Hvor at du har frekvenser, og man ved hjælp af fjernbetjening kan søge ved at holde pil oppe ind, søger radioen efter første station, hvor den finder noget. Der kan skrues op og ned for lydstyrken. Ved at trykke på informationsknappen kan man få mere at vide om den pågældende radiostation. Radiostationerne gemmes ved at holde en preset-knap nede, og her har vi så gemt P1 på kanal 1. Internetradio vil radioen først connecte til de trådløse netværk. Man kan så vælge stationer, mine favoritter lokalt i Danmark, stationer, podcast osv. Ud fra lokation eller genre. Her vælger vi efter lokation, og vi går ned til Europa,
og siger eksempelvis Kroatien. Vi vil gerne se de stationer, der er i Kroatien, og vi har nu fundet en station i Zagreb. Igen ved hjælp af informationsknappen kan man få de forskellige informationer at vide omkring den pågældende radiostation og playback buffer. For ikke at bladre alle stationer og lande igennem, så hvis man kender sin stations navn, kan man også søge på denne. Lad os prøve at se, om vi kan søge på P3 for. Man taster så P3 ind, og trykker OK. Der fandt vi alle de radiostationer på internettet med P3. Nogle penge til næste år, siger han i hvert fald. Til nogle nye klasselokaler. Til nogle nye klasser. Ved at vælge DAB-radio, og når det er første gang DAB-radioen bliver tændt, scanner den selv og lægger stationerne ind, som den finder. Der er pt. i Danmark 18 DAB-radiokanaler. Når radioen er færdig, vil man få programlisten, hvor man kan vælge de forskellige DAB-radiokanaler. Her har vi valgt Radiosoft. Og igen kan man ved at holde en af de numeriske taster nede gemme radiokanalen på en hurtig tast. Nu har vi afdækket FM, internetradio, DAB-radio. Det sidste hovedområde, som vi skal se på, er music player, og det vil sige, at man streamer sin musik enten fra en computer eller fra en home media server. Man vælger musikplayer, men inden vi kommer så langt, skal vi først tage fat i vores computer. Start din Windows Media Player på computeren, og det skal være seneste version. Tjek eventuelt Microsofts hjemmeside for denne. Vælg at vise Media Playeren med klassiske menuer. Vælg derefter funktioner, indstillinger, bibliotek, konfigurer deling. Du vil nu have en enhed, der hedder Jupiter 6.2. Højreklik på denne og sig tillad. Du kan også tjekke i tilpas, at den bruger standardindstillinger, og der er givet tilladelse til musik, billeder og video. Tryk derefter OK, OK og OK. Din computer er nu klar til at dele musikken med ADP 1217. Når du vælger Music Player, vil du få denne menu, som består af forskellige enheder og underpunkter. Men når du vælger Media Player, vil du få computer og UPnP-server op i displayet. Vi har nu prøvet at vælge den computer, hvor vi justerede eller indstillede Media Playeren før. Her kan man så vælge musik, afspillingslister. Vi valgte musik, al musik, genre, kunstnere, komponister, album, klassifikation, afspilningslister. Man kan også vælge mapper, og således så får man mappestrukturen på den pågældende harddisk. Her har vi valgt at spille noget musik som vi har downloadet fra Play.
Og igen med vores infoknap kan vi se musikken, afkodningen, playback buffer og så videre. Vi ønsker jer god fornøjelse med ADP 1217 Wi-Fi D fra International Receiver Company.